Prends. Du mere, frem. Ja, vi dækker. Er I klar på sikring? Ja. Vi sidder på mange presser. Er I klar? Du skal op over. Er I klar? Ja. Okay.
Lad os se, hvis vi er over for sent, så. Fanden om, hvad I kom til at bygge hende nu. Det er for han døde. Sniper ned over på volden.
godt, at vi ser os.